Velkommen til alle jer mange, der er med på Apple Zoomer ind en vidunderlig sne eftermiddag. Og normalt, der ville jeg jo stå inde på Krapholt, men jeg er ganske enkelt sneet inde. Og derfor så har vi en totalt eksperimenterende eftermiddag, hvor vi skal finde ud af at få det hele til at fungere. Og heldigvis har vi Martin Bigum med fra på Frederiksberg. Og Martin, til alle, der lige er med, kan du ikke lige sige hej, så man kan komme, du kan se dit ansigt? Kan du, du kan godt se mig også. Når du siger noget, så kommer du frem på skærmen. Til alle jer, der deltager, så kan jeg sige, at hvis I sidder ved en computerskærm, så oppe i højre hjørne af jeres skærm, er der sådan et lille tegn, hvor der står view. Og der kan I skifte mellem det, der hedder speaker view, og det, der hedder gallery view. Og fordi det er snevejr, og jeg desværre er sneet inde, så kan vi ikke være inde på Trapholt, og derfor kommer I til at se dagens malerier på en PowerPoint, jeg kommer til at vise på en skærm. Og når vi kommer så langt, som vi kommer til PowerPointen, så vil jeg instruere i, hvordan I kan se både os, der taler, og maleriet på skærmen. Men når vi kommer så langt. Men altså, som sagt, rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. Jeg skal også foreslå jer, at I trykker på Gallery Review oppe i højre hjørne. Så kan vi se hinanden. Og det er altså lidt hyggeligt, at vi er 275 mennesker, som sammen skal på besøg hos Martin Bigum. Så jeg vil foreslå, at I slår jeres kameraer til. Fordi det er også lidt sjovt. Måske kender man nogen, der er med og kan sige, og det er også lidt hyggeligt. Og så kan man også nede i i den bar, der er forneden, der er der noget, der hedder reactions, og der kan man både give en klapsalve, og man kan sende en buket fyrværkeri til Martin Bigum. Så slå jeres gallery view på, når I vil se alle, der deltager. Jeres speaker view på, når I bare vil se den, der taler. Og slå jeres kamera til, så vi kan se hinanden. Så vi er hver for sig, men sammen på en rigtig god måde. Og som sagt til jer, der støder til nu, der tækker stadigvæk flere folk ind, så har vi lige en teknisk eksperiment i dag, fordi at, jeg er ganske enkelt snedet inde og sidder derfor hjemme med min computer, men det er Martin Bigum ikke. Martin, hvordan er vejret i København? Det sneer også. Ja. Har du været ude at kælke, Martin? Kun inde i malerierne. Der går det altid ned ad bak, indtil man siger, ej, det er løgn. Nu står jeg af kælken, og så trækker jeg op ad bakken igen. Men så er det også op ad bakken. Et maleri er ligesom at kælke. Selvom sommeren. Hele året rundt. Ja. Og rigtigt, det vil vi jo komme ind på. Vi har her en den næste halve time, er vi simpelthen så eksklusivt heldige. Vi har Martin Bigum med os. Og jeg kan sige, at hvis man har et spørgsmål til Martin, så kan man skrive det ind i chatten. Og så kan vi se, om vi kan fange nogle af spørgsmålene og stille dem direkte til ham. Så det er ægte virtuelt tv, vi har gang i, hvor der kan dukke op, hvad det nu er af spørgsmål. Men jeg kan lige starte med at sige, at anledningen til, at vi har inviteret Martin, og nu vil jeg gøre det, at jeg sætter lige en skærm med jer. Anledningen er nemlig, at Trapholt er så heldig, at vi sidste år, nu skal jeg se, om jeg har fået shared mit screen. Der er mange læringskurver her på for os lige nu på Trapholt med vores. Skal vi se. Jeg er lidt i tvivl om, hvorvidt man kan se. Martin, kan man se mit den. Kan man se andet end mig på skærmen, Martin? Nu er jeg på den, hvad skal man sige, position, hvor jeg kan se dig sidde derhjemme, men jeg har ikke swipet rundt og set de andre positioner, der er, så det ved jeg ikke. Okay. Vi skal lige have et en screen share her. Jeg drejer mit kamera lidt, så jeg kan få min skærm virke. Jeg har en god kollega, som siger, at man kan ikke se screen. Vi er på en stejl læringskurve her. Jeg har lige og viser jer denne her. Nu skulle I gerne kunne se noget. Håber jeg. Nu siger min kollega, at vi kan se noget. Ja, vi skal nemlig zoome ind på et besøg hos Martin Bigum, og anledningen er ganske enkelt,
at Dapholt er så heldige, at vi har erhvervet et vidunderligt værk af Martin Bigum. Jeg skal se, om jeg kan få den til. Friendship. Et værk, som hænger i vores udstilling, Dapholt Collect. Jeg skal lige med kolleger til at sige, om man kan se det. Det vil være dejligt, hvis vi lige får en sms, der lige siger Friendship OK. Det er kun et udsnit af maleriet, man ser. Det er kun et udsnit af maleriet, I har her. Ja. Ups. Det bliver sådan, det bliver i dag. Det bliver et vigtigt udsnit, fordi det er inde i essensen, det er de to mænd, der svømmer. Det er hvad vi har. Desværre så er vi i den situation, at jeg er sned inde, så vi må altså sende hjemme for mig med det udsnit, som jeg har. Men Martin, det er jo et værk, som du ligger der på sinde, at Tapholt skulle erhverve. Ja, det jeg er utrolig glad for, det at kunne altså gøre via en generøs donation fra Ny Carlsbergfondet. Friendship, eller venskab, som det hedder, og som alle kære medlytter og medseere. Det er altså simpelthen kun et uddrag, vi ser af det her. Det er et langt større maleri. Det er 170 gange 170 cm stort. Det er ligesom kronen på værket på den maleriserie, jeg lavede mellem 2015 og 2019, som hed Havet, The Ocean, hvor at havet gik igen i alle motiver. Her der ser vi to mænd, der er ude at svømme, og de er i modbølger. Den ene, han crawler, og den anden, han svømmer brystsvømning. Ham, der crawler, han ser ud, som om han er i opløsning. Og ham, der brystsvømmer, han taler og taler. Og nede under vandet, der er et stort, ja havets dyb, med et kæmpe lysspil på noget, der ligner et fremmedartet, hvad skal man sige, undervandsfartøj. Der er skikkelser, som daler ned i havets dyb, og de bruger brandmænd som faldskærme. De hænger i brandmændenes farlige tentakler. Over de to venner, der svømmer mod bølgerne, der ser man alle mulige syn og fjerne bjergkæder og en metropol under en aftenrøde og sådan nogle ting. Man kan sige, hen, det de kommer fra, det er det fastlandet. De er altså på vej ud på dybt vand, så at sige. Mm. Og de andre to malerier, som Trapholdt har, det er dels faderen fra 2016. Det er lige her. Det her, ja. Og det er jo også så stolt over at hænge over hos jer. Jeg er så glad for det, at det havner et godt sted, hvor jeg ved, det bliver set og oplevet. Altså, det er jo det, der er meningen. Det er faktisk et ret vigtigt værk for Trapholdt. Det hænger jo nede i det, der hedder din udstilling, hvor vi har det som hovedværk. Et af de værker, som man starter med, når man skal kurtere sin egen udstilling. Og det er virkelig et værk, mange har forholdt sig til. Ja. Og fået meget ud af. Ja. Og det er jo også ligesom, at venskab er et på en eller anden vis både livsbekræftende og også lidt barsk billede med et lidt usædvanligt motiv. Så er det her jo også et billede, som er konfronterende på samme måde som, at faren læner sig ind i en stor, kold, grøn dønning og nærmest ser ud, som om han splindrer, inden han bliver opslugt af dønningen, og samtidig så rækker han ud efter sine børn. Det ene barn vil ham, det andet vender ham ryggen til. Det er jo sådan nogle ting, som for mig som billedkunstner, så er det jo et privilegie, at jeg kan få lov at tegne og male det her op på et lærred. Så der er to store scenerier at forholde sig til, fra min hånd og i Trapholts samling, men der er jo faktisk også et lidt mindre billede, som hedder Sommerens Piger. Og det er et maleri, som er fra 2015, og jeg gentager mig selv, det er også så glad for hænger hos Trapholt, fordi at igen har vi det store bekræftende hav, som jo også er så barsk, og så ser den her knægt,
han ser de her sommerens piger forsvinde ud, mens at sommeren går på hel, eller hvad det nu er, der sker i det billede. Vi ser i hvert fald nogle smukke piger, som på en eller anden måde er på vej væk fra ham, og alligevel råber til ham, kommer du ikke med? Og han står der med en puslespilsbrik omkring lænden, som om han er bange for at tabe sit håndklæde. Mm. Og det er et billede, jeg altid har vil male, lige siden jeg var 15. Og, er det dig selv, der står der og gerne vil med pigerne, ikke rigtig tør? Ja, jeg vil nok sige, at det er faktisk bygget på, at jeg havde et crush på en pige, da jeg var sådan noget 14-15 år, og hvor at vi var i sådan nogle meget fine situationer, netop hvor sommeren gik på held, og det var meget klart, at lige om hjørnet kom efteråret. Det blandede sammen med det, at jeg sammen med min familie i mange år er kommet op på Svinkløv Badehotel, har inspireret billedet. Det brutale hav op ved Jammerbugten, det kan det i hvert fald være, med den der rivende understrøm. Der er jo ikke noget sted smukkere i Danmark end Jammerbugten, sådan en sommerdag det er. Svinkløv Badehotel. Er det karakteristisk, Martin, for dit værk egentlig, at der ligger altid en hotel i dine værker? Kunne jeg få dig til at gentage spørgsmålet igen? Er det sådan, at der er altid en bid af Martins historie i Martins værker? Ja, det er der. Altså, det har altid været sådan for mig, at klangbunden i mine malerier, det skal være selvoplevet, det skal være selverfaret. Det er derfra, at ønsket om at udtrykke noget andet i kunstens sprog, lader sig gøre. Det er derfor, jeg står og maler dag ud af dagen. Det er for simpelthen at se, om jeg kan fange den her glæde, eller det her savn, eller den her sorg, eller den her mærkelige mellemleje af noget på lærret. Det levede liv af drivkraften. Ja. Og gerne at lave et billede, som er lige så stort og stærkt som livet. Jeg ved godt, jeg har sagt de her ting før, også lige i den tv-serie, der kører for tiden, men det er simpelthen det, der er det bærende hos mig. Ja, men når man så ser den her fantastiske serie, som Rapport jo nu har erhvervet, altså der virker det som om, at det også er meget af havet, der på en eller anden måde er en metafor for mødet med, hvad livet har, og den uforudsigelighed, der er. Ja, altså... Jeg elsker jo at kigge ud på en rolig horisontlinje, og så tænke som for oven, så for neden. Og hvis du tænker på det i forhold til havet, så bliver det lige pludselig et kodylstort emne. Og hvis du tænker opad i universet, altså som for oven, så for neden, så og i den udspændte horisontlinje, der vil jeg gerne... være i sind, så at sige, og lave nogle malerier, som ja, det er måske nok lidt svært at forklare, som er både i balance med, hvad de har på hjertet, men samtidig så er de også, som en sten, der bliver smidt ud over havet og slår smut, og så synker til bunds. I øvrigt vil jeg sige, at i forhold til friendship-maleriet, så er det sådan, at det er også bygget på en reel personlig erfaring i det at miste ikke bare en, men to gode gamle venner. Du var lige ved at fortælle en historie om en personlig, hvad skal man sige, erfaring, der lå til grund for malerierne. Ja, altså man kan sige, det store maleri, friendship eller venskab, vi har fået nu, med de to mænd, der svømmer, det er også bygget på den triste, meget overraskende livserfaring at miste to gode kammerater. Simpelthen miste venskabet. Og da det skete, da det var en realitet, så tænkte jeg, at det er faktisk utrolig sjældent skildret i kunsten. Det vil jeg godt prøve. At man tænker, at man giver og giver, og man tænker, jeg synes ikke, den anden giver så meget igen. Jeg synes ikke, den anden giver så meget igen. Og det kuldsejler. Sådan et emne som det, det er meget lidt skildret venskab mellem venner, mellem to mandlige venner, eller tre mandlige venner,
det er jo også en udfordring for kunsten. På samme måde, så faderen, som rækker ud efter sine børn, mens han er på vej ind i en dønning, er jo også, det kunne jo være et billede, som er bygget på, ja, en far, der engang er død, eller skilsmisse, eller hvad. Kunsten må godt tage fat i barske ting og i tabuer. Martin, vil du være, jeg lige skærmen en gang til, for vi lige er med på malerierne. Altså, vi har her to mænd, hvor den måde, de svømmer på. Den ene svømmer væk, og den anden, eller... Ja. Jeg ved godt, det er en detalje af billedet, Martin. Kan du se billedet? Jeg kan se et udsnit af det, ja. I går, da vi to prøvede det her af, der havde du det jo i hele figur på hele skærmen. Men det er tværre, så der sket det, at vi har måttet gøre noget andet, fordi jeg er sneet inden. Så nu kan vi desværre ikke se mere af maleriet, fordi jeg kan ikke vise det fra min telefon. Godt. Desværre. Ja. Jeg skal spørge jer, må jeg have lov at vise lidt af mit atelier? Jamen det er faktisk det næste, vi gerne vil, og nu vil jeg lige hoppe ud af David screen, fordi Martin, det vi har talt om, at det er en lidt unik situation at kunne komme på besøg hos dig, og også kunne stille spørgsmål, hvis man har lyst til at spørge Martin om noget. Men du sidder også foran et maleri, som mange nok vil synes er bekendt. Ja, det er det maleri, som på søndag bliver færdigmalet på DR2's, altså den tv-serie, jeg har lavet der, der hedder Mit Livs Kunst. Det her, det er det færdige maleri, som hænger her i atelieret, og det hedder Den Gamle Kunstner. Og vi lavede jo tv-serien hen over sensommeren, altså der blev den færdigklippet, så nu hænger det her i atelieret. Og skal snart videre ud i verden. Martin, hvis du nu lige drejer dit kamera, så kan du vise os rundt. Så kan du ligesom være kameraet, der fører os rundt ind i atelieret. Okay, hvordan skal vi vise rundt ind i atelieret, hvis vi ikke lige kan dreje kameraet? Det er lige lidt svært. Kan du gå med det sidelæns, Martin, måske? Jeg kan gøre sådan her. Nu skal I se her. Fantastisk. Ja. Hvor er vi? Da jeg talte med jer lige før, der sad jeg derovre. Og nu er jeg her, og det her, det er min malevæg bag mig. Og jeg er gået i gang med en ny serie af motiver. Det her motiv, det er en ny skitse til et nyt maleri, og det hedder Snærle. Kan du se det i sin helhed? Det ser rigtig godt ud. Man ser denne her unge far og en ung mor, der ligger. Og så er der et barn, som ligger på en kæmpe snærle, og hele rummet bagved er ligesom et stort lys. Der kan vi godt vise, at her har jeg malet farens ansigt. Og her ser vi, at barnet er tegnet op. Kan du se det også? Eller kan ja, I se det? Det er helt perfekt. Og her ser vi moderen. Hvis jeg så prøver at trække lidt ud, så kan I se det lys, som ligesom kommer til at være i billedet. Hmm. Det er nærmest som om, det er en tidstunnel eller noget. Men maleriet vil komme til at hedde Snærle. Og, hvorfor hedder det Snærle, Martin? Ja, hvorfor hedder det Snærle? Det ved jeg ikke. Det skal jeg male mig frem til. Men det bliver jo spændende. Er det sådan, når du maler, at du har en motiv og en idé, eller maler maleriet sig selv undervejs også? Altså, man kan sige, men det jo gælder om hele tiden at prøve at provokere ens måde at lave billeder på, og helt imod, hvad det ellers plejer at være, så ved jeg, at med det her motiv, der hedder det Snærle. Ja, og så ved jeg ikke, om jeg fik fortalt om det her. Kan du se det i sin motiv? Kan du se helheden? Kan man. Okay. Jeg ved ikke, om det gik igennem før, men det er altså
en dame, der sover i en kupé. Ved siden af hende sidder en ung mand, som læner hovedet mod hendes skulder. Måske kender de hinanden, måske gør de ikke. Og hans veninde, måske er det hans veninde, hun ligger også og sover med hovedet mod hans skulder. Det er en kupé, men det ser ud som om, at landskabet ude omkring er i opløsning. Måske kører de gennem natten, måske er det drømmene, vi ser. Det kan også være, at de er på vej ind i nye tider. Flere af de her motiver er inspireret af den coronatid, vi er i nu. Det her maleri, det hedder Coronaen. Kan du se det? Det kan jeg. Og det er et motiv, hvor der er nogle fremmedartede planter, som banker på vinduet udenfor. Og inde bag ruden, inde bag gardinet, der sidder så, vi kan se, der er en kvinde med noget hår, men ellers er alt forviklet og forvansket, og der er også nogle hænder her, og der er et sort øje, der kigger, men ellers er det hele amorft, og under, ja, som, hvad skal man sige, det er sådan osmotisk, tror jeg det hedder, altså det er under forvandling. Så det er der, hvor jeg er på vej hen nu, det er med sådan nogle motiver som dem her. Det er simpelthen noget, man kunne, altså det er simpelthen coronaperiodens billeder, vi kan se her. Ja, det kan man sige, det er. Altså det der jo er den store udfordring for mig som kunstner, det er at lave dem, at lave de her motiver, sådan så at de også holder, når at coronaen ikke er her en dag længere. At lave motiver, stable mine motiver op, stive dem så meget af, så det er ligesom sådan nogle vind, der kan tåle os at møde fremtiden. Nogle sejl, der også kan nå at tåle at møde fremtiden. Og der kan man sige, at nogle mennesker i en togkupé, og en mor og en far med et barn, der åbenbart også har noget med en snærle, der gror. Den holder nok også, når vi er på den anden side af coronaen en dag. Nu skal jeg bare helt forstå, at det her, det er så skitser, som du så vil male op i de store malerier. Der har vi så snærle maleriet her bagved. Ja. Det er det, der er. Så de skitser, I lige har set her. Her der står 8 nye store lærreder, som er tegnet op og parat til at gå i gang med. Og det er den kommende maleriserie. Så her der står i hvert fald til en 6-7 måneders arbejde her. Jeg vil godt lige tage jer op ad trappen her på mit atelier. Og så vise jer op ovenpå den skitse, som ligesom gjorde, at jeg kom i gang med at lave den her serie malerier, som... Det her er op, hvor jeg tegner skitser og farvelægger. Går billedet klart igennem? Det vil du være, det går super igennem. Jeg siger ikke så meget, fordi hver gang jeg siger noget, så bliver det mit ansigt, der kommer på skærmen. Og Martin, der er lige, vi vil gerne se din skitse, det er vi super nysgerrige på. Og så er der også nogle gode spørgsmål om, hvor lang tid det tager dig at tegne en skitse. Og også, altså, hvis titlen kommer først, hvordan er din kreative bølge? Altså, hvordan flyder den egentlig? Så det er nogle spørgsmål, som du tigger ind lige så stille. Men nu giver jeg dig lige ordet igen, så vi får dig på skærmen. I kan se her, at udenfor dig har det også snedet på Frederiksberg. Og vi er jo oppe i mit tårn. Så, her på atelieret, altså, jeg kommer jo lige nede fra nedenunder her, og her har I den rå skitse til det snærlige motiv, jeg talte om, at jeg kommer til at lave. Det er sådan, at hvor jeg prøvede først at fange det ind, som jeg så for det indre blik, den med moren og faren, der ligger med barnet. Snærlen er ikke engang på den her grå eller grove skitse endnu. Men nu hvor vi er ved det, så her er et andet nyt motiv, og det er et ung par, som
måske sidder i et fly, og der er et meget markant lys ude fra flyvinduet, som strømmer ind, og man ser deres profiler. Og udenfor ser det også ud som om, at verden er i opløsning. Måske er de ved at forlade jorden. Måske er det det, som er, ja, det er jo en gammel, det er noget, der er blevet behandlet i mange science fiction filmer, forlade jorden, fordi vi ikke var særlig gode til at passe på den. Mm. Martin, der er nogen, der har et rigtig godt spørgsmål. Altså, når du nu har lavet sådan meget, meget smuk skidt, og der er masser af, der bliver små, virkelig dejlige skidt, og men hvordan overfører du det? Hvad er processen, når du overfører den til læret egentlig? Jamen, så tegner jeg det op. Du tegner det op med blyant, eller? Ja, det gør jeg. Så tegner jeg det op. Og så har jeg jo lavet den her grundige skitse, men det er også noget nyt, at jeg laver dem så grundigt her i gouache eller akvarel. Og så tager hvert maleri en 3-4-5 uger at male. Men det der er, både ved det her nye motiv med det unge par, der måske forlader jorden, og med forældrene, der ligger med barnet og snærlen, og de tre mennesker, der sover i kupéen, det er, at når man i sidste ende skal se hele den her nye maleriserie, så skal de have et enormt flot lys. Et strålende lys, som bærer os op. Ligesom hvis man bliver taget af vinden, og altså sådan, bliver løftet hen over dønningerne. det skal være håbefulde billeder, som skal have et lys i sig, som forhåbentlig aldrig lægger sig. Og det er jo sådan, det lyder helt omsonst, og hvad er der galt med dig, Martin? Men det er en drivkraft. Det er en del af drivkraften, det er at gå videre, om jeg må kan mestre det. Kan man lave sådan nogle billeder? Og ligesom at hvert maleri har en selvoplevet en essens og erfaring, som ligesom er grundpillen, så er der også hele den her maleriserie er også bygget af, at når jeg sidder og har loadet alle mine familiefotos ind i min computer med sommerferiebilleder og sådan noget, så når jeg har scrollet igennem de her billeder, så har jeg lagt mærke til, at for eksempel, når jeg havde været i Amalfi i Italien, wow, alle de der små thumbnails af billederne dernede fra, de lyser op, fordi der er et helt specielt lys i Amalfi. Når jeg så scroller videre igennem alle de her 1000 familiefotos, man tager, og så når frem til for eksempel billeder op for Hornbæk, så er det et fantastisk lys, der er. Og det samme gælder for Svinkløv, og for Skagen, og for Bornholm. Og der har jeg tænkt, når jeg har siddet og set de her billeder af ens døtre i vandet, og ens kone med sivhat, og hvad har vi, så har jeg tænkt, det der lys, det er smukt, det er på højde med livet, det vil jeg prøve at ramme i malerierne, og det har jeg aldrig nogensinde kunnet før, men det tror jeg, jeg kan nu. Men når man ser din flotte serie også på DR, så er det jo også noget, det du taler om, det der med, at vidt sådan set dukker op igen for dig. Hvorfor har det været fraværende? Hvad er det, der har været fraværende, siger du? Du faldt lige ud. Altså, den hvide farve og på den måde lyset. Altså, hvordan har det kunne være fraværende, så jeg tænker, når jeg ser det? Har det været sådan et bevidst valg, eller har du bare ikke været opmærksom på det? Det er rigtigt. Altså, for eksempel, hvis du ser silhuetterne, hvad skal man sige, ansigtsprofilerne på det her par, så er det jo en ren hvid, som går over i en lyseblå, som jo er en kold farve, som går over i en abelgul, som er en mellemtone, og så over i hudfarven. Når jeg maler det her op stort, så vil de stige frem på lærret meget kraftigt endda. Altså det er nærmest et Willumsensk træk. Og ligesom, det er ligesom, hvad skal man sige, jeg glæder mig jo til at gå i krig med det, og lave de her, altså fuldføre de her visioner. Men grund til, at jeg ikke har brugt den hvide på den måde, som jeg gør nu, det er fordi, at man, altså,
det tror jeg også, jeg nævner i tv-serien, altså at man, at blandt malerkollegaer og sådan noget, så siger man, du bruger ikke den hvide ud af tuben. Nej, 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 det kunne jeg ikke drømme om. Men det gjorde jeg altså. Nu går jeg ned og tager den. Og der er også en, der spørger ind og siger, jamen, når du nu har lavet sådan en skitse, Martin, afviger du så, når du går over i dit, når du maler det op? Altså, finder du så nogle nye opdagelser, der gør, at det bliver anderledes end skitsen? Eller hvad er forholdet mellem skitse og malingen? Ja, altså, hvis man for eksempel tager selve den her akvarel gouache af forældrene, der ligger her. I det øjeblik, at jeg skulle male puderne bag forældrene, så prøv at se, hvordan, altså en ting er, hvordan det kan tage sig ud med akvarel og gouache her, men prøv at se, hvordan det kom til at se ud, når jeg så tegnede eller malede det op, så har oliemalingen jo helt sit eget barske, smukke, selvstændige liv, hvor at, prøv også at se, at den baggrund, jeg har malet her, den er jo tilnærmelsesvis, altså den er jo faktisk helt ude af mine hænder, men samtidig er det mig, der skal styre den. Men i det øjeblik, jeg har lagt den her hvide rundt om hovedpuden, og så stryger den her neabelgule ind, og så tager den blå, og så siger, lyset kommer bag puden, hen over puden, og så er der koldt. Så er man i gang med oliemaleriet, og det er en helt anden snak, end hvis det er, at man er i gang med her. Så det er jo noget, man jo tit hører, altså, hører fra malere, altså at maleriet taler også til dig og kræver nogle ting af dig, når du går i gang. Ikke bare sidde og tænke, nu skal det være på den her måde, ligesom maleriet, der skaber de her fordringer. Ja. Altså, et maleri, det er sådan en, det er sådan et smukt ord, dans macabre, altså at man et skridt frem og to tilbage, og jeg drejer dig rundt, og jeg vil have dig derhen, og så tager du fat i mig, og du vil ikke danse med mig, men jeg synes, du er sød, og så danser vi den vej. Sådan er det. Og det er... Det som det er en saftig drivkraft ved maleriet dagligt, at når man kommer om morgenen og tænder lyset, men har lukket døren op, så råber man til maleriet, så er jeg her. Martin, og maleriet hænger på væggen. Er det så kun et maleri, eller har du gang i flere på en gang? Når du så, er det en hel familie, du træder ind i, eller er det et en-til-en møde? Det er sådan, at jeg kan kun male på et maleri i gangen. Det er nærmest uhyggeligt, at det er sådan. Jeg kender ikke nogen kunstmaler for hvem det er sådan, men jeg har et personligt mellemværende med hvert motiv, og jeg vil gerne føre motivet helt til dørs på min måde, og det gør jeg jo, har en grotesk lille produktion, men til gengæld så kan jeg stå inden for alle malerierne. Der er ikke nogen malerier, som er turneret over samme akse eller noget. Altså, jeg bliver simpelthen nødt til at så sige, goddag motiv, så går vi fremad sammen, og det tager, er du parat? Det tager cirka 3-4-5 uger, og så siger motivet, jeg aner ikke, hvad du snakker om, bare mal mig. Martin, det du vil arbejde frem lige nu, har du nogle udstillinger på Beding, som vi kan glæde os til? Ja, altså den her udstilling, som jeg har vist jer tre af motiverne fra her, det bliver til Charlotte Fogh-galleriet i Aarhus, og til, vi får at se, hvad 2021 byder på, fordi det er jo fuldstændig en verden, der er væltet om kul, vi lever i lige nu. Så alt skal være parat og sådan noget, men den her familie af billeder, den er jeg ved at male nu, og det er til Charlottes galleri. Og hvornår tror I, at den her udstilling skal være? Jeg tror, at vi er nået frem til, at det er sådan noget hen omkring august-september. Og det er jo spændende, hvordan verden ser ud til den tid. Der er en, der spørger noget, som jeg også havde tænkt på. Jeg havde bare gang i så meget, at det skulle virke lige, da du var omkring snærlemaleriet i starten. Fordi i min have, der snærlen er altså sådan noget, som jeg fjerner. Og så var jeg et sted her i sommer, hvor der var nogen, der havde plantet snærler, hvor jeg tænkte, hvad er det i gang i?
Er det et bevidst valg i forhold til det motiv, altså selve snærlen? Altså snærlen er jo en meget, meget smuk plante, eller vækst, som jo kommer bag på en, fordi den kvæler alt. Men det er jo også smukt, at den gør det. Du kan lede snærlen i andre retninger. Du kan binde den hen over andre ting, eller du kan skære den til. Du kan følge dens bugtning hen over en sommer, og så kan du, sige, nej, for ved du hvad, nu er du ved at kvæle blommetræet. Snærlen her er jo et ligger jo under et barn, og dem af os, der har børn, ved jo også, hvor svært det er, og hvor stor en opgave det er, og både styre og nyde deres snærle. Og der kan man sige, at jeg ligesom både med faderen maleriet, som er hos jer, altså The Father, og Friendship, og Sommerens Bier, så det at give sig i kast med nogle motiver, som man ikke sådan lige... Jeg synes, jeg kan ikke lige komme i tanke om med min bedste kunsthistoriske viden, hvor jeg i kunsthistorien har set et billede, der hedder snærle, som har det her. Man kender det her med, altså, der er mange malerier med det syge barn og sådan noget, men det er jo ikke det, det handler om her. Så derfor bliver det interessant for mig at give mig i kast med, hvad søren er det for en scene, vi ser her. En pragtfuld voksende snærle. Jeg kan ikke, jeg får rigtig mange tanker om alt. Altså den store lykke, men også, hvad skal man sige, det er jo også et tvækket svært at få et vidunderligt barn ind i parforholdet, ikke? Så der er nok mange af os, der godt kan få historier ind i det maleri. Et eller andet sted, når jeg ser dine malerier, også med det her lys, du arbejder med, så får jeg sådan en association, sådan en kombination af meget tegneserieuniverset gift med Tintoretto. Ja. det var flot det med Tintoretto. Tak for det. Man kan sige, ved du godt, at Willumsen, han blev betragtet som tegneserieagtig. De motiver, vi synes, der er nogle af hans mest saftige og vidtløftige nu, og hvor han er allermest fri, dengang de kom frem, så synes man jo nærmest, at det var ugeblads kulørte illustrationer. Den kunst, som i vores samtid ofte virker lige sådan på kanten af, hvor har jeg opfanget det her for hurtigt, som man nogle gange kan have sådan en eller anden form for... Man skal lige se det an, før man synes, vil sige, om man synes, det er god kunst. Mange gange er det den kunst, som har vision nok i sig til at kunne klare fremtidens udfordringer i forhold til at være god kunst. Og det, man kan sige, det bedste, jeg kan gøre, det er at drage konklusionen fra hele havserien, hvor at alle skumtoppene er malet, stiliseret, alle havets bølger, altså det øverste, og alle de her skumsprøjter og sådan noget, det er jo malet simpelthen monokrom hvid. Der har jeg ligesom taget og så sagt, nu vil jeg gribe lyset og folde det ud. Ikke noget med en kølig distance med monokrome farveflader eller noget. Det er simpelthen, det skal være som om, at det her rum virkelig eksisterer. Og ja, så er jeg sådan en tegner, så at jeg har ikke lyst til at lave motivet bare med realistiske figurer. Altså, jeg vil godt lave en fascinerende ny form, kan man sige. Jeg vil lige bryde ind og sige, det er bestemt ikke negativt, når jeg siger det på den måde. Det var faktisk ment som rot. Når jeg sagde, at du ligesom favner, altså både, men det vil jeg faktisk sige, at du favner en samtidsæstetik, og giver det men du har hele dit historiske bibliotek med dig, når du maler. Det var sådan set det, jeg prøvede på at sige. Nå, det var sødt af dig.
Det var bestemt ikke en dårlig ting, når jeg sagde det på den måde. Og jeg er helt enig med dig i din læsning også af Willumsen, som du jo også, hvad skal man sige, er en aftager til. Ja. Martin, når du siger, at du laver noget nyt, og du bryder sig, så når man ser dine malerier, så når man ser din palette, altså der er jo noget, der går igen. Og du var jo sød lige for os at vise nogle af dine malertuber, der ligger hele dit værksted, hvor du jo står, og du jo har usædvanlig fin orden. Nu skal jeg ikke sige så meget, fordi nu skal du sige noget, fordi ellers så er det nemlig mig, der er på kameraet. Her er min olie. Malingstuber, og som I kan se, så på en eller anden måde, så er der faktisk en eller anden form for orden i det. Men når jeg maler, så går det meget, meget hurtigt, og jeg er smurt ind i maling. Jeg har lige ryddet op i dem her, så der er en lille smule ro på. Hvis vi ser her, så... og jeg har lige købt ny maling også, og så videre. Jo, men jeg er helt klar til en ny omgang. Ja, og det vil faktisk glæde os rigtig meget til at se, og også, altså, vi glæder os til at komme og se dine værker hos Lotte Fogh, og hendes fantastiske galleri i Aarhus. Og Martin, nu vil jeg lade dig slippe for den her sådan virkelig generøse omgang, hvor du har lavet os besøge dig i dit værksted og lavet os stille spørgsmål. Og der er folk, der har været venlige inde på chatten og sige en hel masse om snærler. Du må jeg gerne putte mig ind, så kan Martin få en masse inspiration den vej, og synes, at det er spændende at have været med. Hvis man synes, at man har lyst, så kan man jo lige hjælpe os med at give Martin et hjerte eller noget andet. Man kan gå på Gallery U og give ham noget feedback for den her flotte. Så er det inspiration til hans arbejde og generøse besøg i dit værksted. Så Martin, jeg vil sige tak til dig på vegne af Trapholdt og 232, der trods alt vendte tilbage efter, at det hele det brød sammen. Ja, jamen, det var dejligt. Det var dejligt at løse coronaens forhindringer på den her måde. Og tak til alle, som var og lytte med. Og jeg håber, at I kunne tænke jer at se min tv-serie, som ligger på dr.dk på DR2, Mit Livs Kunst. Det vil jeg være meget glad for. Og også tak for invitationen, Karen. Og ja, tak for samlingen. Vi skal se den serie. Den er helt fantastisk. Det er jo et generation. Det er jo ikke bare en projekt om dig, Martin. Det er jo et generationsportræt, du har lavet. Altså, jeg tror, mange af os, der er i 50'erne, vi føler også berørt, at du laver det her, fordi du savner jo en hel generations tanker og følelser. Jeg synes virkelig, altså, det er værd at se. Det er fremragende. Tak for det. Tak. Tak. Så nu, vinker Martin. Jeg til alle sammen. Ja. Hej til dig, og hej til alle. Ja. Hej. Tak, fordi I hængte på. Hej. Hej.